Jeg ved ikke, hvordan I plejer at gøre det, Dorte. Ja, vi snakker jo om de her pinder her, ja, ja. Også, og ikke noget af det. Jo, Heine! Jeg skal ikke gøre mig. Det er jo derude dig. Jeg ved det. Jeg ved det. Ja. Hvad synes I, søn, det går? Nej, vi vil ikke røve en cornella, du. Jeg er ikke i søvn. Det er det.
sammen med jer, så sætter vi bare på græsset. Vi kan sidde op på hopsen. Ja, der er så mange toler på med, så mange ikke kan få dem. Har du taget noget tattøj med til at tage? Langås fodboldstjerner! I et ganske lille land, hvor himlen altid er blå, er der altid folkefest, når Danmarks drenge er ovenpå. Ingenting kan stoppe os, når de danske drenge slås. Vi står sammen alle mænd, når vi når til Korea og Japan. Olsen, banden, hej skummel plan. Vi er på op og slå, vift med Dannebo som en ægte rolig gang. Vi er Danmarks drenge, og vi vil knokle alle mænd. Så der bliver bølgegang på stadion og i det ganske danske land. Vi er Danmarks drenge, I kan bare komme an. Tag krigsmaling på, vift med Dannebo, som et ægte roligt gang. Vi har lagt nationer ned, og flere i Østens land er sushi og Leo med kogte ris. Det er ikke særlig svært, når man først har fået det lært. Vi serverer samba bold og spiser fransk, men til dessert Olsen, banden, har en skummel plan. Vi er på op og stå, fedt med Dannebo som en ægte rolig gang. Vi kan bare komme med an. Vi er du har, vil du holde mere end mig?
Og så har vi nogle dame der med en sommerhat. Så er der noget med nogle gule blomster. Sørøv, Sally. Og så sådan en lille fræk sag der. Så er der noget, der ligner, der kommer fra Paris. Så er det pessimisten. Og ja, så er det så Dorte. Og så lidt til sidst jo det med alle blomsterne. Der er faktisk stort set dem alle sammen. Dommeren de går lige og kigger på jer to sekunder, og så bliver der en optælling om kåring af den flotte. Han er nummer 7. Det er for at være den mest romantiske. Og det her, det har sådan set ikke så meget med romantik at gøre, men det kan være, at du kan lytte dig derovre. Og den flotte, det mener komiteen, det er nummer 12. Vi siger tak for det, Emma. Ja, det ved jeg ikke. Ja, det er sådan en, står der i kø. Ja, det er en fisk, du står foran mig. Vi er det hele. Skal jeg lige stille, hvad det kan. Se og høre. Hvorfor har I sådan der på? Og så løb de nødvendigt. Kom Nej, så er det flæl og snor og kæld og kæld. Helt bare mod simpelthen. Sig mig, skal også gå på plænder, hva'? Ja, men... Det skal jeg godt forstå, hva'? Har du husket knæppestøtter også?
Ja. Lækker. Jeg drikker med det, forbandet. Ej, I skulle tage noget. Nej, for lige skat, det går da for langsomt. Hvad? Hej, 2-2. Må jeg godt være med i næste omgang? Nej, den blev sgu for hård. Det gjorde den, ja. Der får du nok ikke to den gang. Trus, må jeg godt være med i næste omgang? Ja, jeg kan godt være. Du kan godt være.
det er det første syn, der er mere om mig. Jeg faldt lige ind på Clausens bil i går, så blev jeg kørt hjem. Nå? Jeg kan simpelthen gå hjem. Nej. Det var... Så jeg skønne mig at tage chancen. Der var det ved at være slut, ja. Så du var træt? Jeg var træt lidt pludselig. Jeg var så træt. Du var brok. Hvad? Du var brok. Der måtte jeg jo passe på dine svigersøn og din datter og din kone. Ja. Og... I kom lidt hjem vel langt fire. Ej, hvor... Vil du have det? Så det er jo ikke på dine træner. Nej. Ikke alt det der blandt sammen. Og tre, der vil tage. Nu skal jeg ned på Klintholm, men det der, så skal jeg udpille fladen ned, så kommer jeg med en trailer. Og så skal jeg handle os over på flere gange, det er det ikke givet. Nej. Hvad holder dig tilbage? Ja, jeg skal ikke med at pille fladen ned. Du kan da køre. Hvad skal du holde sig i gang? Jeg blev vandkæmpet igen. Så var det ikke godt. Det er det. Kom vi godt hjem. Stille rundt. Nej, det er det. Du ser sgu da frisk ud. Ja, mig? Jamen, det gør din ejer, ikke? Fut, var vi. Nå, det var hunden, du snakkede. Det var hunden, jeg snakkede til.